Er du klar? Ja, er du klar? Kører jeg, hva'? Godt så. Jeg kunne godt tænke mig at vise den matematiske definition på differentialkvotienten. Differentialkvotienten, også betegnet som f mærke af x, er defineret som tangentens hældning at. Det første jeg gør, er at tegne en differentiabel funktion f, som skal være blød og sammenhængende kurver, altså skal den være kontinuert. På grafen vælger jeg et vilkårligt punkt P, som har følgende koordinater: x, f af x. Det her punkt bliver altså mit berøringspunkt på min tangent. Tangenten har ligningen y er lige med ax plus b, da det er en ret linje. Og da jeg har med en tangent at gøre, vælger jeg at kalde hældningskoefficienten for at. Dernæst vælger jeg et nyt vilkårligt punkt på grafen, som jeg kalder q. Q har følgende koordinater: x plus tilvæksten på x-aksen, som er betegnet som delta x. Og q har tilhørende y-koordinat f af x plus delta x. Gennem de to punkter tegner jeg nu en sekant, som er en ret linje, der går igennem to punkter på grafen. Den har også ligningen y er lige med ax plus b. Men da vi har med en sekant at gøre, vælger jeg at kalde for hældningen for as. Jeg vil nu gerne finde sekantens hældning, og det kan jeg gøre ved at benytte formlen for hældningskoefficienten for en ret linje, som lyder på a er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og jeg kan nu sætte mine koordinater for de to punkter ind i formlen, således at der fås f af x plus delta x minus f af x divideret med x plus delta x minus x. X'erne går ud med hinanden, hvilket vil sige, at jeg i nævneren får delta x. Og det øverste her vil også være betegnet som tilvæksten på y-aksen, altså funktionstilvæksten, som kan betegnes som delta f. Og det udtryk, jeg har her, vil altså være betegnet som differenskvotienten. Og da jeg har med sekantens hældning at gøre, vil jeg kalde a for as herovre. Nu tegner jeg et nyt vilkårligt punkt på grafen, som ligger tættere på punktet P. Og jeg tegner så en ny sekant gennem de to punkter. Jeg bemærker nu, at den nye sekants hældning ligger tættere på tangentens hældning. Hvilket vil altså sige, at sekantens hældning as nærmer sig tangentens hældning at, når delta x nærmer sig 0. Altså når afstanden mellem de to x-koordinater på x-aksen minimeres. Det vil altså sige, at differenskvotienten nærmer sig differentialkvotienten, når delta x nærmer sig 0. Det vil altså sige, at
f mærke af x, altså differentialkvotienten, er defineret som grænseværdien for differenskvotienten, når delta x nærmer sig 0. Færdig.